Yes. Og det første, det lyder på, at, eller om hvilken en uddannelse, som det var, du tog efter 9. eller 10. klasse. Okay. Nu har jeg taget en anden uddannelse først. Men hvis man tager og skal tage den, der er socialrådgiver rettet, så har jeg faktisk taget HF. Og så har jeg været ude at arbejde nogle år, der har givet mig merit. Det er fordi, jeg er kommet ind på kvote 2. Jeg er ikke kun kommet ind på HF'en. Og så har jeg kommet ind derefter. Dengang hed den Socialhøjskole, nu hedder den Universitet Lillebælt, tror jeg den hedder. Ja. Så det er egentlig HF, der er adgangskravet, men fordi jeg havde mere merit end min HF, den var, så er jeg kommet ind på kvote 2. Okay. Synes du, at selve uddannelsen, den tog lang tid, og om den kræver meget af dig og af din fritid? Jeg synes, uddannelsen den er passende. Altså, den er 3,5 år nu, og det er fordi, det sidste halvår skal man bachelor. Så jeg synes, det er en passende længde uddannelse til den mængde stof, man skal igennem. Og på den måde, den tager meget af en, det er fordi, der er rigtig, rigtig meget læring om egen indsigt, og hvordan man forholder sig til forskellige spørgsmål i livet. Altså, synes man, det er okay, at folk drikker og opfostrer børn, for eksempel? Eller synes man så, at det overhovedet ikke er okay? Eller synes man, det er okay, at børn bliver slået? Eller synes man, det er okay, at der er nogen i vores samfund, der ikke arbejder og går hjemme, til trods for, at de faktisk måske godt kunne arbejde, men at de har et eller andet med for deres barndom, der gør, at de ikke føler sig i stand til det. Så sådan meget sådan noget selvrensagelse, selvindsigt, man skal igennem på de her år også. Så på den måde tror jeg, den tog meget af min fritid, fordi man sådan hele tiden skal forholde sig til forskellige teoretiske spørgsmål, og man skal hele tiden forholde sig til, hvordan man stiller sig i samfundet. Meget politisk i den også i forhold til, hvor ligger du henne af, hvad synes du er okay, og hvad synes du ikke er okay. Så på den måde synes jeg, men jeg synes, at nu gik jeg på skolen i Odense, så det er kun den, jeg kan svare ud fra. Og der synes jeg, at det var en passende mængde stof, vi havde, og tingene gik sådan slag, og så synes jeg, at der var indimellem, hvor jeg synes, at det var rigtig hårdt. Og jeg synes, der var mange lektier, der var meget læsestof og eksamener. Og så synes jeg, at perioder, hvor at jeg egentlig ikke rigtig havde noget at skulle læse. Og så kan man sige, nu har jeg jo taget den ret sent, så jeg har jo arbejdet ved siden af, og jeg har faktisk haft halvtidsarbejde ved siden af, jeg har taget den. Så på den måde kan man sige, men det var også fordi, jeg havde et arbejde, hvor at nogle gange, når der for eksempel var sommerferie, og så kunne jeg arbejde igennem og kun arbejde. Og så var der andre tidspunkter, hvor der var rigtig meget skole, og så kunne jeg passe mit arbejde ind til det. Så det handler også om at have fundet noget arbejde, som er passende, og som giver det skal. Fordi jeg tror, dem der sådan havde hver dag, at de skulle på arbejde fra klokken det til klokken til, kunne måske godt være stressende for dem. Hvis man så lige skulle lave opgave, eller der var et eller andet eksamensprojekt, eller et eller andet. Ja. Men jeg tror, for mit vedkommende, der faldt alle ting bare i hak. Det var da fedt. Ja. Kan du efter dit valg af uddannelse anbefale en anden måde at gøre det på? Altså jeg kunne godt tænke mig, at jeg havde taget den tidligere. Jeg kunne godt tænke mig, at jeg ikke havde firmaet så meget rundt. Jeg har 2 uddannelser før den her uddannelse. Og dem er jeg selvfølgelig glad for, at de har givet mig noget. Men jeg kunne godt have tænkt mig, at jeg havde gjort det før, så jeg kunne have taget meget mere efteruddannelse, for eksempel. Så blev klogere på nogle specifikke områder, hvor at jeg er nok ikke en af dem, der sådan kommer til at skifte job ret meget, fordi jeg har fundet et sted glad for at være, jeg har taget min uddannelse sent, og så skal jeg ikke fjorde mig for meget rundt nu. Og der kunne jeg måske godt have tænkt mig at prøve nogle andre områder, og det havde jeg gjort, da jeg var yngre, tror jeg. Ja. Så det har jeg måske taget noget mere vikariat, eller prøvet alle mulige forskellige ting i den her uddannelse. Ja. Men der er der selvfølgelig forskellige måder at tage den på. Jamen, jeg har også godt været inde og læse om det. Ja. Men jeg synes ikke rigtig lige, at jeg kunne se så meget forskel. Nej. Der hvor jeg vil sige, at hvis jeg sådan skal ud, det er jo svært at sige, når det ikke handler om mig, men hvis jeg sådan skal se på den klasse, jeg gik i, så synes jeg, at det med at komme direkte, der var nogen, der kom direkte fra gymnasiet, som var 20 år. Og det synes jeg synes det var svært. Jeg synes det var svært for dem, ikke fordi de var måske mere, kan man sige, uddannelsesmæssigt, og det med at skrive opgaver, alle de der ting, hvor de er meget fokuseret i, men sådan viden omkring samfundet, synes jeg måske, de var meget sårbare. Ja. De har jo ligesom ikke fået så meget ud af det, når de ikke var så gamle. Nej, altså jeg synes i hvert fald, der er nogle ting, som de ikke har nået at mærke på egen krop. Ja. Så man kan sige, at altså, jeg synes ikke, det gør ikke noget, at man måske tager længere tid om at skulle tage uddannelsen.
Jeg tror bare, nu tog jeg den i slutningen af 20'erne. Det synes jeg måske var sådan ærgerligt, fordi jeg føler mig lidt snydt, for at jeg måske kunne have nået at være i faget i mange flere år. Men hvis jeg sådan skal kigge sådan ned over det, så havde jeg en perfekt alder, for det var mange ting, hvor jeg havde nu for 2 børn. Jeg var sådan et sted i mit liv, hvor jeg sådan tænkte, at jeg havde sådan fundet ud af, hvem jeg var også, ikke? Og hvordan jeg stod, så jeg bare kunne bygge på det, at jeg skulle ikke sådan, det kan godt være, at man sådan indimellem mærker, puha, det er jeg uenig i, men man så på en eller anden måde finder ud af, og jeg var måske ikke så uenig alligevel, at man sådan får landet sig selv på en eller anden måde. Så jeg synes ikke, det gør noget, man er ældre end 20. Altså hvis man skal tage sådan en uddannelse, så synes jeg, at man skal måske have lidt mere med. At man behøver ikke gå direkte fra gymnasiet af. Man kunne godt, der var nogle af dem, der havde været ude og arbejde, i hvert fald i nogle år som sosu-assistenter, og så havde taget noget HF på aftenskole og sådan noget. Det synes jeg gav en god dynamik. Altså det var nogle af dem, der havde noget liv og noget indsigt og noget... Livet havde ikke altid været nemt, men det havde også været fedt. Altså, så man har fået noget erfaring på den måde, ikke? Ja. Så du vil ikke anbefale, for eksempel nu når jeg er færdig med 10. klasse, så skal jeg ikke til direkte på HF og begynde på den uddannelse. Altså jeg mener, nu er det også lidt anderledes med mig, fordi at jeg har jo alligevel lidt information omkring det og lært lidt. Ja. Men alligevel så kan det godt være, at jeg sådan modenhedsmæssigt ikke er... Ja. Jeg tror i hvert fald, du skal mærke efter. Jeg tror, det er svært at sådan lave generelt, fordi så tror jeg, man bliver, det bliver bare rigtig svært. For der kan være nogen, der har boet hjemme med deres egne forældre i kernefamilie, indtil de blev, hvad ved jeg, og så flyttede hjemmefra. Og der var også nogle af dem, som jeg læste sammen med, der stadigvæk boede hjemme med deres forældre, kan man sige. Og de kan måske have noget andet med, hvis nu familien er meget engageret politisk, eller hvis det er sådan, at de for eksempel er plejeforældre. Der kan være mange forskellige ting, at selvom man egentlig op i hovedet tænker, at de er måske ikke klar, eller det er måske ikke okay, så kan de måske have fået noget andet med af den familie, de har boet ved. Ja. Og så kan der måske være en som dig, der umiddelbart ikke har helt det samme med som dig, men som har været anbragt over, man sådan kan tænke, hun har meget med hjemmefra, eller meget med i forhold til hendes opvækst, og alle de her ting, som kan putte ind i det her, så hun er klar at bare sende hende afsted, men hun kan måske være følsom på mange andre områder. Ja. Så jeg tror, man skal virkelig mærke efter og sige, at det er vigtigt for mig, at jeg bare kører den skarpe vej, og det er det, jeg gør, og ikke kigger tilbage, eller er det vigtigt for mig, at jeg lige får mærket efter, okay, det kunne måske godt være, at jeg skulle tage et vikariat et halvt år, og så i det her område, eller i det her område, og inden for vores fag er der jo mange vikariater. Rigtig mange af dem er selvfølgelig pædagogiske nok af dem, men det er også dervæk en indsigt at få. Altså. Ja. Så jeg tror, at man skal finde ud af, hvor man er henne af. Og så modner det altid en, tror jeg, at man ikke nødvendigvis kun beskæftiger sig med ens egen gruppe. Der er rigtig meget af det, der skal hedde, jeg er den her alder, og her er der fest, og her er der dit, og her er der dat. Men det der med også at brede sig ud. For eksempel var jeg på et tidspunkt, frivillig på krisecenteret, altså frivillig vagt, hvor jeg fik lov til at stifte bekendtskab med kvinder, der var blevet tæsket, både af danske og andre etniske herkomster, men også jeg fik lov til at på en eller anden måde både skulle have en eller anden omsorg for de børn, de havde med på krisecenteret, men også for dem. Og jeg tror, der er mange forskellige steder. Der er i hvert fald mange af mine medstuderende engang, der havde sådan et eller andet, en del af dem stadigvæk. Jeg har en kollega, der stadigvæk er i Dansk Røde Kors som frivillig. Altså, så på den måde, så tror jeg, at man kan godt, selvom man måske ikke har alderen, og ikke har nået at være ude og arbejde med det hele, så putte noget andet på andre måder. Ja. Så jeg vil have svært ved at sige, hvad vej skal du præcis gå. Jeg vil sige, at man skal mærke efter og sige, at man føler mig okay her. Ja. Og hvis man måske ikke gør, så find de kanaler, der kan gøre, at man gør det. Ja. Jeg havde en fra mit studie, der var super dygtig, men som ikke var ret gammel, som jeg faktisk fik rigtig meget med, fordi at jeg spurgte hende om hjælp til nogle af de ting, jeg havde måske ikke skrevet opgave i flere år. Altså. Nogle af de ting, hun er rigtig gode til. Hun er rigtig god til at strukturere, i forhold til, at jeg måske ikke var så struktureret til at læse lovgivningen. Hvor at hun havde læst i mange år, og havde taget en læseuddannelse, hvor jeg har taget en fysisk uddannelse. Så man kan sige, at på den måde, så brugte jeg hende. Og så var der nogle af de andre, hvor jeg måske aldersmæssigt mere svarede til, som jeg sådan kunne være sammen med og have noget med personligt, og hvor vi også kunne diskutere nogle faglige ting. Og så var der dem, der havde et helt andet vinkel end mig. Der sad nogen i min klasse, der havde været
Nogle af dem havde siddet på den anden side, altså en af dem havde været kontanthjælpsmodtager i mange år, var på revalidering. Og det kan godt være, at jeg måske ikke er så meget til fælles med hende, men brugte mig selv i at lytte på, hvad hun sagde. Og så er det godt være, at jeg ikke var enig med hende i alle de ting, hun sagde, men jeg kunne i hvert fald mærke mig selv i det. Og se det fra den anden side. Ja. Det tror jeg også helt klart er en fordel, hvis man ligesom har prøvet det, eller i hvert fald været en del af det, hvilket jeg jo også har. Ja. Og så tror jeg, det der med at høre folks forskellige historier, og være åben, altså, og prøve at bruge sin klasse, hvis man kan det. Det tror jeg er rigtig vigtigt, når man læser. Man skal trods alt bruge 3,5 år sammen med dem. Ja, det er jo det. Så. Hvad synes du så er det allerbedste ved dit job? Selvom at det desværre er sådan i det her job, at det er den del, der nogle gange kommer til at fylde allermindst, så er det rigtig, rigtig fedt at få lov til at hjælpe nogen og se mennesker rykke sig. Om det er bitte små skridt, eller om det er nogen tager jo kæmpe skridt og rykker sig i deres liv helt vildt, og andre er det måske bitte små skridt, der næsten ikke er til at få øje på, men som sker. Det synes jeg er en rigtig, rigtig fed oplevelse. Og det kan godt være, at fordi det skal også være sådan, at den dag, hvor de er afsluttet her, at så er jeg mere eller mindre glemt, så er det stadigvæk fedt at få lov til at være en positiv del af nogens liv for bare et par år. Det synes jeg, det er rigtig fedt. Det er fedt at have samtaler. Nu sidder jeg jo med unge mennesker, men det er fedt at samtale med unge mennesker, hvor at de på en eller anden måde giver mig lov til at få et indblik i deres liv. Endnu mere fedt, når de så hører efter, hvad noget af det, jeg siger også. Men stadigvæk er det fedt, fordi selvom dem, der nogle gange råber og skriger ude og til så vanvittigt, så kommer de jo igen. Og det gør de jo nok af en årsag. Det er jo nok fordi, at man lytter på dem og hører, hvad de har at sige, og prøver at tage stilling ud fra deres liv af. Så det er helt klart det fedeste ved jobbet. Ja. Men man skal huske på, når man tager sådan en uddannelse her, at så er der rigtig meget administrativt også. Ja. At det fedeste ved oplevelse, det man får det man går hjem og er glad over, det er desværre det, der kun er få timer om dagen. Og resten af timerne er at få lavet indberetninger og betale penge og lavet alle de der ting, der er bagved kulisserne. Ikke? Og det skal man huske, det med, uanset hvor man sætter sig. Ja. Så det vil sige, at du har faktisk haft problemer med at adskille dit job og dit privatliv sådan? Nej, det synes jeg, det har jeg aldrig haft. Heller ikke sådan med, eksempelvis når du er med tavshedspligten. Ja. Hvordan er det at komme hjem, og de spørger dig hjem, hvordan er din dag været, og hvor meget er det, altså, hvor meget kan du dele med dem? Altså, jeg må jo aldrig nogensinde nævne navne eller noget andet, og så skal jeg også være meget, meget varsom med alle former for oplysninger. Og man kan sige, at jeg er en person, der deler meget, meget lidt med min familie. Jeg kan godt sige, at jeg har haft en lortedag, og så kan jeg sige, at det handlede bare om en ung, der tæter vanvittigt. Og så har jeg lidt fået det ud, jeg skal have ud. Ja. Men fortæller aldrig nogen som helst noget i detaljer. Jeg kan godt komme hjem og være ked af det over noget, der ikke er lykkedes. For eksempel, hvis der er, man har haft en eller anden ung, hvor man bare tænker, puha, jeg har det rigtig svært, og det her, det lykkedes bare overhovedet ikke, fordi nogle mennesker til sig helt vanvittigt. For eksempel, hvis det er noget med retten, eller unge, der er i misbrug, hvor man tænker, nu har man endelig været med til at hjælpe dem mod misbrug, og så faldt de tilbage igen. Ikke? Så kan jeg godt blive ked af det på deres vegne. Ja. Men det er meget, meget, meget sjældent, jeg bruger min familie til det. Jeg bruger meget mine kollegaer. Ja. Når forvent sådan. Men ved kollegaerne, der behøver I ikke at holde alting hemmeligt på den måde, på samme måde? Vi har, altså det er, det er en organisation, og det er jo også mine kollegaer, der går ind og hjælper mig, hvis jeg har ferie. Så er det dem, der går ind i mine sager. Ja, og også, hvis du, for eksempel hvis der er et eller andet, du er i tvivl om, kan du så også bare sige, hey, her der er lige den og den situation. Ja. Okay. Vi har sagsmøde 1 gang om ugen, hvor at vi drøfter forskellige sager. Umiddelbart så behøver vi ikke altid at nævne navne, men det kan også godt være, at der er nogle af dem, hvor at en af mine kollegaer for eksempel har været inde i sagen og hjælpe mig i et eller andet. Så det er sådan lidt forskelligt. Og også hvis en anden kollega har erfaringer med lige præcis den situation, så må I godt hente hjælp derfra. Også, vi tager også forskellige uddannelser, altså efteruddannelser. Der er jo nogen, der har efteruddannelse ADHD, og nogen har misbrug, og nogen har, og der tyrer vi jo til hinanden, der ved vi jo nogenlunde, hvad hinanden har. Ja. Samtidig med det herude, der har vi sådan en bodyordning, hvor vi 2 og 2. Det kan godt være, at jeg har hovedansvar for mine 55 sager, eller mine 55 unge,
Men når jeg så har ferie, så har jeg en bodyordning, det vil sige, en af mine kollegaer lapper ind over mig som første prioritet. Hvis hun så ikke er her, så er det en af de andre, der hjælper. Men så kan jeg nemlig nå, inden jeg går på ferie, så siger jeg for eksempel, lige nu det er en pigekollega, jeg har, så siger jeg til hende, de sager er der lidt bøvl i lige nu, så hvis der kommer noget, så kan jeg lige nå at brief hende i, hvad sådan tanken er, og hvad fremadrettet vi har snakket om, så de ikke skal starte ved nulpunktet, når de ringer herud, for eksempel. Ja. Men også hvis der kommer nogle af mine andre sager, så de kan gå ind og hjælpe. Hvis vi har notatpligt, der skal notater i alt, men det er jo bare ikke alt, man kan skrive ind. Altså det er jo ikke... Men det er jo med at observere, ikke? Jo, så er der også nogle samtaler, som ikke giver nogen mening at skrive ind. Altså, det giver ikke nogen mening at skrive ind, hvis man for eksempel laver noget mere, kan man sige, konsulentarbejde. For eksempel hjælper en eller anden ung ude i gaden med at få cykelejlighed, for eksempel. Eller sådan noget. Det er ikke nødvendigvis, at jeg skriver det ind. Hvis vi har nogle fortrolige samtaler, der er noget, der er rigtig, rigtig vigtigt, så har jeg notatpligt, så skal jeg skrive det ind. Men det kan bare stadigvæk være svært at læse ud af notater, hvad følelsen var i det, man snakkede om. Vi prøver selvfølgelig på at skrive, at det nogen var ked af det, eller at det nogen virkede glad, eller hvad det kan være, men det er ikke nødvendigvis, at man kan... For nogen kan det jo være rigtig forfærdeligt, og at en ung for eksempel bliver smidt ud hjemmefra, og for andre kan de synes, det er det fedeste i hele verden. Jeg ved godt, at de ikke synes, det er det fedeste i hele verden, men de kan måske målet i og selv at få noget at skulle bo i, kan måske være det fedeste i hele verden. Ja. Så på den måde kan det være svært lidt, og hvis man bare skal læse notater. Ja, så det har meget at gøre med sådan at læse personer og finde ud af sådan, altså der er en problemstilling, og så ud fra ens egen erfaring, så skal man finde en løsning og sådan noget, ikke? Ja. Er det ikke rimelig? Jo, det er det. Og så er alle unge forskellige, så nogen kan blive rigtig påvirket af ting, hvor man tænker, hvorfor bliver de påvirket af det? Og så er der andre unge, der kan holde til alverden, og der sker ingenting. Ja. Så det handler også om lige at have kendskab til at have haft mange samtaler. Ja. Og jeg tror, altså lovgivningsmæssigt skal vi have børnesamtaler en gang om året. Vi har børnesamtaler. Der er aldrig nogen af mine unge, jeg ikke taler med. Altså i hvert fald hver halvår, men langt de fleste går der ikke mange måneder imellem. Og det kan godt være, at det kun er småting, men det med, at man lige får fundet ud af, hvad sker der lige, og hvad handler det om. For eksempel hvis der er et ung menneske, som bliver anbragt og skifter skole for eksempel. Det er der altid nogle overvejelser i. Og selvom jeg først skal mødes med den unge 3 måneder senere, fordi det er der, jeg har opfølgning, så forsøger jeg altid at finde ud af, om det er vigtigt, at jeg kommer, og vi får snakket sammen, om der er noget andet bag. Sådan som man på en eller anden måde hele tiden mærker, om de unge mennesker er på vej, hvilken vej de er på vej. Nogle kan være på vej en rigtig skidt vej meget hurtigt. Så det prøver vi. Vi prøver rigtig meget at have meget kontakt til de unge mennesker. Og måske knap så meget kontakt til forældrene. Ikke fordi det har vi stadigvæk, men dem kan vi godt, de skal nok henvende sig, hvis det er sådan, at de synes, at livet bliver svært. Ikke? Så det handler om de unge mennesker herude, og det står også i lovgivningen, når man er over 15 år, så er det dem, det handler om. Ja. Hvad er det, der gør, at du bliver ved med at lytte til folk, der ikke har det særlig godt? Hvad påvirker det slet ikke dig sådan? Jo, det gør det. Men grunden til det er, at det er meget, meget sjældent, at folk ikke har det ret godt, og de kommer ud af en blå luft. De kommer altid, det springer ud af et eller andet. Og det er ikke altid de unge mennesker selv ved, hvad det kommer af. Nogle gør, men ikke alle. Så på den måde kan man sige, at så handler det for mig egentlig ikke om selve problemet. Det handler om at kan se lyset i problemet. Så når folk kommer ind til mig og er pisse træt af det hele og synes, at livet er surt og alt muligt andet, så synes jeg, at min fornemmeste opgave det er lidt at finde ud af, hvor er det, der trods alt er noget lys og nogle åbninger, og hvor er det går skide godt. Fordi vi kan ikke bruge det, der går skidt til ret meget. Men vi kan bruge det, der går godt til rigtig meget. Så jeg synes egentlig ikke, at jeg sådan sidder og hører på problemer dagen lang. Nu ved jeg ikke, nu lægger jeg lidt noget i det, du spørger om. Kan du høre, jeg sagde, det skal godt være, at det slet ikke var det, du spurgte om. Ja, det er bare om det, altså folk, der ikke har det godt, jeg tænker, det må da også, man må da på en eller anden måde, altså ikke få ondt af personen, men på en måde også have en slags medfølelse, og altså, jeg kan ikke helt finde ud af, om det vil påvirke mig, hvis jeg en dag blev socialrådgiver. Altså, det ville det jo nok på nogle punkter, men alligevel så ville jeg skubbe det væk fra mig, fordi det var mit job jo. Men jeg tror ikke, at det er altid lige godt at skubbe det væk. Altså jeg tror, man skal mærke det og føle det, og finde ud af, hvordan man har det med det. Og så har vi jo, altså, vi har supervision hver 14. dag, hvor vi får lov til at fortælle om det, der påvirker os. Altså, og nogen siger, der er ingen tvivl om, at de perioder påvirker så rigtig, rigtig meget.
problematikkerne i dem, eller hvordan verden er, eller hvad vej de går, og så er der også nogle unge mennesker, der rører en anderledes end andre, og det kan man ikke nægte, fordi vi er kun mennesker. Men det handler jo stadigvæk om at finde den bedste løsning for de mennesker, det handler om, og det ikke kommer til at handle om mig som rådgiver. Det har jeg masser af andre måder, jeg kan få styr på, blandt andet via supervision, blandt andet ved, vi mødes hver morgen. Hver evig eneste morgen herude, klokken mellem 8:30 og 9:30 mødes vi i et kvarter 20 minutter og snakker. Og nogle gange er det snak, hvordan har du det, hvordan går det, og er der rod inde på din plads, eller er der sager, der er helt bobler og helt forfærdelige. Og andre gange er det bare grine. Altså er det bare grine, og synes det hele er sjovt, og pjat om noget, der har været i fjernsynet, eller hvad det kan være. Og det gør, at hvis det er sådan, jeg har en rigtig, rigtig hård oplevelse i et eller andet, at så kan jeg bruge mine kolleger rigtig meget. Og det gør jeg også rigtig meget. Men jeg tror, at selvom at det er hårdt hver eneste dag at møde ind til, at nogen har det svært i deres liv af den ene eller den anden årsag, så er det meget, meget, meget sjældent, at for mig, at det slutter sådan. Jeg synes altid, der er håb, og der er altid lys, og der er altid, altså, og det er meget sjældent, at jeg lader nogen gå herfra, uden at de på en eller anden måde har fundet et eller andet håb i den situation, de sidder i. Og så vil det godt være, at jeg så holder et hurtigt møde efterfølgende, altså en uge efter, eller 14 dage efter, eller hvad ved jeg. Men målet er rigtig, rigtig vigtigt i det her, at der er noget mål i de unges liv, fordi det er ikke altid, at de selv kan overkomme og se det. Så. Og det har jeg så spurgt om, men hvor meget arbejde du tager med hjem. Har du tid til dine børn, føler du, og din mand og sådan noget? Ja, det synes jeg. Altså det synes jeg. Det er ikke jeg tror, jeg tænker meget. Jeg tænker meget over, sådan hvis jeg står og vasker op, eller vasker tøj eller et eller andet. Så der er ingen tvivl om, at jeg godt kan finde på at tænke over ting, jeg har sagt, eller om jeg kunne have gjort det bedre, eller få en fed idé til næste samtale, man skal have med en ung og spørge om et eller andet, der er lidt skævt eller lidt skørt, så de måske ikke altid tænker i samme baner, eller hvad det kan være. Men det var mere i starten. Altså, det var meget mere i starten, at det sådan var det hårde, der tyngede mig, eller det jeg ikke nåede, der tyngede mig. Nu synes jeg tit, det udspringer af de der lidt, altså, så kommer der sådan lidt hvad kunne være godt næste gang, hvad kunne jeg måske bruge. Og der er nogen, man tager med hjem op i hovedet, altså nogen man synes, det må være hårdt for, eller man synes, det kan være synd for, eller et eller andet, men jeg synes langt de fleste, der på en eller anden måde, så ligger det herude, og så venter det til næste dag kommer. Og jeg synes, at altså, hvis man sådan kan, der er nogle gange, hvor jeg godt kan tænke, puha, jeg er lidt fraværende i dag hjemme, fordi at jeg tænker over en anden sag, der måske er svær. Men hele min uddannelse, og hele det, jeg går igennem i mine sager og alt muligt andet, det er jeg slet ikke tvivl om, det kommer til en bedre mor. Fordi meget af det, jeg har lært med at være aktiv lyttende, og være på en anden måde, og tænke andres behov frem for ens egne, og hvad det ellers kan være, der ligger i vores uddannelse, der er vigtigt. Det bruger jeg jo også som mor. Altså det er jo en stor del af mig. Og så hvis man kan sige, hvis man skulle fjerne hele den del, der hedder socialrådgiver, væk, og sætte noget andet i stedet for, så er jeg slet ikke i tvivl om, at jeg er en bedre mor og en bedre kæreste, end jeg ville være, hvis jeg ikke havde den del. Men det er da rigtigt, at jeg i perioder kan være optaget noget, men det tror jeg også andre mennesker kan. Jeg tror ikke, at der er nogen, der går hjem og lægger deres arbejde 100% fra sig. Spørgsmålet er, om det er nærende eller tærende, det man tager med hjem. Og der synes jeg tit, det jeg tager med hjem, det er det, der er nærende. Og hvis jeg føler det er tærende, så skriver jeg det ned. Og når jeg har skrevet det ned, så lægger jeg det i min taske, og så ligger det der til dagen efter, og så kan jeg finde det papir frem, eller notat på min telefon, eller hvad det er næste dag. Og lige snart jeg har skrevet ned, så glemmer jeg det. Altså, så jeg tror sådan lidt at finde de der strategier for, fordi der er der ingen tvivl om, at nogle gange så føler man lidt, at man står midt i orkanens øje, og skal hjælpe nogen med at løse verden, og det kan man jo ikke. Så jeg tror meget af det der med at finde de der strategier, der virker for en. Men det tror jeg på, uanset hvad man siger. Men det finder man vel ud af sådan med tiden? Det tror jeg, man gør. Altså det har da taget mig nogle år at finde ud af, hvad jeg synes, der var rart. I starten havde jeg altid min arbejdstelefon med hjemme, og jeg svarede på alle, altså skrev de unge til mig midt om natten, så svarede jeg dem der. Og det er ikke godt. Altså det skal man passe på med, fordi pludselig så tror de, man gør det altid. Så nu er jeg sådan blevet meget mere struktureret efter at have været et par år i faget, og så, altså jeg sætter her i 7 år, men efter et par år fandt jeg ud af, at jeg altid lå min arbejdstelefon ligger ude, medmindre jeg ventede noget vigtigt.
så tror jeg med hjem. Men ellers så ligger den herude, fordi så kan jeg svare på det næste dag kommer. Ja. For ellers så kommer man til at tage stilling til ting. Ja, Og alle ting, ja det kan jeg godt se. Ja. Hvordan er det sådan, når du har mange forskellige unge, du snakker med? Altså, når du skal tage stilling til hver enkelt persons problemer og nye ting og forandringer og sådan noget, er det ikke svært at skille det ad med når i dag der var det hende eller ham, og så, altså, jeg mener, når der er så mange forskellige personer, bliver det hele så ikke blandt lidt sammen for dig? Nej, det synes jeg. Overhovedet ikke? Nej, det synes jeg ikke. Jeg kan godt sådan nogle gange, hvis jeg for eksempel har 2 sager, der ligner hinanden rigtig meget, og de for eksempel måske går på, hvad vi har, den ene går på Skansevejen, og den anden går på Skjoldvejen. Sådan nogle ting vil jeg godt kunne komme til sådan at sige, sådan, er det Skjoldvejen, du går på? Nej, det var så Skansevejen. Altså på den måde tror jeg, at der kommer vi alle sammen til sådan at blande små ting sammen. Men ikke noget, der har betydning. nej, jeg tror rigtig meget, at man jo sætter sig ind i de her menneskers liv og færden, og hvem der er omkring dem. Og det gør dem til et helt billede. Så jeg tror aldrig nogensinde, man kommer sådan til at blande dem sammen. Det tror jeg i hvert fald ikke, jeg sådan kan huske. Men jeg tager også, altså til alle møder har jeg jo en halv time, inden jeg går ind til mødet, i hvert fald en halv times forberedelse. Hvor jeg sådan lige læser det sidste igennem, jeg har skrevet, og hvad står der nu i handleplanen, og hvad er det, vi skal snakke om i dag, hvad er målet, hvad er formålet med mødet, og hvem kommer, og hvad skal vi have ud af det, og alle de ting, så man kan sige på den måde, så går jeg jo heller aldrig nogensinde bare ind i et møde, uden at vide, hvad jeg skal der. Altså jeg er jo altid forberedt til det, jeg skal lave, kan man sige. Sådan nogle ting som skrivearbejde. Ja. Hvor lang tid tror du, altså hvor meget af din tid bruger du, hvor du har samtaler, og hvor meget af din tid bruger du, hvor du skriver mails, eller hvor du skriver notater for eksempel, eller altså enten har samtaler, eller laver noget, som er sådan skrivemæssigt. Man siger jo i vores fagforening, at den hedder cirka 85% administrativt, og resten af tiden på de mennesker, man skal have med at gøre. Ja. Og det passer nok meget godt. Altså, at 85% af min arbejdsdag går med at indkalde til møder, få skrevet notater, få sendt breve ud, få sendt de mails, jeg skal have sendt, få svaret på ting, der kommer ind fra kollegaer, eller fra administrationen, eller hvad det kan være. Så det er meget, meget lidt tid til samtaler. Til trods for, at jeg føler, at det er det, jeg laver mest. Hvis man kigger i min kalender, er det det, jeg laver mest. Jeg arbejder så sådan, at jeg for det meste har jeg mellem 2 og 3 samtaler om dagen. Det er ikke altid, det holder stik. Men jeg har cirka 2 eller 3 møder om dagen. Noget af det kan jo så være surrektionsmøde, eller sagsbehandlermøde, eller visitationsmøder, eller hvordan det nu kan være. Men resten af tiden går på, at jeg får svaret på de mails, jeg skal, og får sendt de ting afsted. Altså for eksempel, hvis en anbringelse ophører, skal der sendes stop, og der skal sendes. Altså så lad os nu sige, at man er en plejefamilie, så plejefamilien ikke får løn længere, og nogen ikke får tøj i lommefinger. Alle de forskellige ting, der skal regnes ud, hvad forældrene de skal have i hjemtagelse, og alle de her. Der er sådan mange forskellige sådan helt overordnede ting, der skal sættes i værk. Men nogle gange er det jo også der, man bearbejder samtalen. Når jeg skriver notat, så er det jo der, jeg går ind og tænker, hvad var det? Altså, jeg skriver jo gerne notater ned til en samtale, og så når jeg går ind bagefter og skal skrive det ind, så skal jeg sidde og tænke over, hvad var det så, der var vigtigt? Fordi det udgangspunkt, vi måske hed for samtalen, at en ung stor røb, der skrev ud på gangen og sagde, jeg kræfter mig også nogle røvhuller alle sammen, I gider aldrig høre på mig. Det er det, der er vigtigt i samtalen. Det, der er vigtigt i samtalen, det er det, vi kommer ind og snakker om, som den unge synes er vigtigt. Og så få det bredt ud, og få fundet ud af, hvad er det rent faktisk, der sker lige nu i det her unge menneskes liv, der gør, at jeg har brug for at stå og skrive på min gang. For eksempel. Eller til skørt i skolen, eller hvad det kan være. Så det handler om at få bredt de der ting ud, og det er jo det, der er vigtigt. Så det handler også meget om, at man hele tiden bearbejder de ting, man sådan har snakket om og været igennem. Og, nogle gange, altså vi er meget tætte kollegagruppe. Jeg går ofte på at gå ind til en kollega og sige, at jeg har lige haft den her samtale, kan vi lige vente den, inden jeg skriver notatet? For jeg bliver faktisk lidt i tvivl om, hvad er rigtig vigtigt i det her, og hvad er det egentlig, jeg skal tage stilling til. Så jeg synes så meget, vi bruger hinanden til at få vendt de ting, der kan være svære. Hvad med sådan noget med løn? Hvordan foregår det? Er det sådan, hvor man tænker, jeg kan godt bruge lidt mere løn, eller er det sådan, det dækker sådan rimeligt, fordi at jeg tænker, når nu du har, hvor mange børn er du har? 3 børn.
altså der skal jo nok nogle penge til jo. Hvordan er det? Altså, Jeg tror, som værende kommunalansat, så vil der altid være nogen, der skal på mere løn. Fordi hvis du sådan tager og deler det op, når jeg får lønforhøjelse en gang hver andet år, så får jeg måske, altså et løntrin, tror jeg, hedder 1.500 kroner eller sådan noget. Og det skal der trækkes skat af. Ja. Når min kæreste, som er i det private, får lønforhøjelse, sidste gang fik han 4.000. Ja. Så kan du nok se, så begynder vi at snakke om, han får på hans lønforhøjelse, hvor som det, han har lønforhandlinger i hver år, der får han en lønforhøjelse, der måske hedder 2, 3, 4.000 plus nogle goder, og min hedder måske 1.500 kroner. Ja. Det er ikke det fedeste. Det er ikke løn, man skal gøre det her for. Nej. I bund og grund. Det man kan sige, der er fedt ved at være kommunalt ansat, hvis man skal tage den del, det er, hvor at han har 1 barnets sygedag, har jeg 2. Hvor at da jeg gik på barsel, og jeg var i det private miljø, eller et privat arbejdsmarked, så havde jeg 1 måneds barsel, før jeg skulle føde. Og her der går jeg fra 2 måneder før. Har en ret god, pensionsopsparing. Altså, der er sådan mange nogle ting, hvor man bliver nødt til at tage det med i sit virke. Og der er ingen tvivl om, at de bløde værdier, som værende pensionsopsparing, ikke rigtigt, men hvad man barnets første sygedag, eller hvordan verden ser ud i forhold til at komme hjem, og sådan nogle ting, at det er vigtigt for kvinder, og det er nok også derfor, der sidder så mange kvinder i de kommunale ansættelser. Så for mig, hvis man tager regner løn ud, jeg vil altid gerne have mere, for jeg synes, jeg gør et pissegodt stykke arbejde, men hvis man tager regner helheden ud, så får jeg okay. Ja. Jeg klager ikke. Jeg klager, hvis jeg skal veje det op imod noget af det, som min kæreste får i det private. Men sådan kan man jo altid finde. Ja. Og jeg synes ikke, han nødvendigvis laver mere end mig. Ja. Og jeg synes måske også, det er et hårdt arbejde, jeg sidder i. Og der er sådan mange Men hvis man sådan tager sådan helt og kigger på det, så synes jeg, at det er okay. Ja. Altså det synes jeg. Det er selvfølgelig også noget at gøre med, hvis man kan lide det, man laver, så er det jo egentlig lige meget. Ja, okay. Det er vigtigt for mig at stoppe og være glad hver morgen, og jeg kan betale mine regninger. Og så er der ikke ret meget andet, der er... Altså... Ja, og så lige de ting, man behøver med og sådan noget jo. Ja. Okay. Sådan noget med, for eksempel, nu er det jo snart jul, så tænker jeg, dine kollegaer og sådan noget, kan I godt finde på at sådan lave en aftale? Skal vi holde en julefrokost, eller skal vi... Altså, foregår det også sådan? Altså, der er en julefrokost. Nu er vi så heldigt stillet, at vi, kan man sige, personalemæssigt hører vi under den afdeling, der er inde i byen, der hedder familierådgivning. Men kollegamæssigt sidder vi jo herude sammen med alle vores foranstaltningstilbud. Så vi er faktisk inviteret til julefrokost både herude og inde i byen. Så på den måde kan man sige, at der er vi jo de heldige. Okay? Men det gør også, at vi ikke rigtig hører til nogle steder. Ja. Så vi går meget sammen. Vi er 5 rådgivere og en leder. Og vi laver, jeg tror, hver anden måned laver vi et eller andet sammen. Hvor vi enten spiser sammen og spiller SingStar. Hvad vil jeg? Sådan noget skørt noget. Gå ned og bowler. Et eller andet. Og jeg tror, det kommer meget an på, hvor man er ansat. Vi er et lille bitte sted, så vi bliver nødt til at holde sammen. Føler man måske. Ja. Ikke? Men fordi et stort sted, der kan man jo nærmest heller ikke nå at lære dem alle sammen at kende på den måde. Altså jeg ved jo, inde i familierådgivningen, så tror jeg, de sidder 25 rådgivere inde, og der er de sådan lidt delt op i grupper derinde. Altså der har de sådan, at de sådan er delt lidt ud. Jeg tror, nogle af dem ser hinanden privat, nogle af dem gør det ikke. Og jeg vil heller ikke sige, at jeg ser mine kollegaer privat. Altså det er jo ikke sådan, at jeg kommer rendende hver anden dag. Men sådan, når vi holder noget, sådan de der hver anden måned, 3 måneder eller andet, så er det noget, vi gør. Altså så er vi der alle sammen, og vi vil det gerne, og vi hygger os sammen. Ja. Okay, jamen det var det. Det var det? Ja, tak. Er der noget, du kommer i tanke om efter, som du tænker kunne være spændende? Nej, ikke sådan.